Hvis du gerne vil have gode tilbud på en vare eller ydelse, kan du oprette et udbud på Fixter. Lad os sige, at du gerne vil have bygget en carport. Først skal du finde det erhverv, der kan byde på udbuddet. Til carporten skal vi bruge en tømrer. Er du i tvivl om noget, så før musen hen over spørgsmålstegnene for at få en forklaring. Læg mærke til, at hvis der er en rød stjerne ved et felt, skal det udfyldes. Resten af felterne er frivillige. Jo mere præcist du beskriver dit udbud, jo nemmere er det at give dig et konkret tilbud. Du kan uploade dokumenter eller billeder, hvis det hjælper dig til at gøre dit udbud mere præcist. Det er vigtigt at fortælle, hvor udbuddet skal udføres, og husk at indtaste et postnummer. Ved et åbent udbud kan alle afgive tilbud til dig. Ved lukket udbud er det kun firmaer, som opfylder alle dine krav, der kan byde på udbuddet. Læg mærke til, at du selv kan være med til at bestemme, hvilke firmaer, der skal kunne afgive tilbud. For eksempel kan du vælge firmaer med et vist antal ansatte eller firmaer, der har haft overskud i en årrække. Hvis der er firmaer, du ikke vil have tilbud fra, eller firmaer, som du gerne vil have tilbud fra, kan du vælge det her. Når du er færdig, klikker du på næste. Hvis du ikke er logget ind, vil du nu blive bedt om at gøre det, eller oprette en ny bruger. Her udfylder du dine kontaktoplysninger og trykker næste. Herefter kan du se dit udbud. Husk at klikke i bunden på godkend-knappen for at aktivere dit udbud. Og nu vil Fixter invitere firmaer, der opfylder dine krav til udbuddet. God fornøjelse.